dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Og honningkager og hjerter færdig, så det glæder jeg mig til. Nu står den på hjerter, og den står på julehjerter. For det er jo noget med, at jeg lavede sådan en dej, en fordej til honninghjerter for en måned siden. Den ser så sådan her ud nu. Og jeg skal have lavet resten af dejen til de her honningkagehjerter. Som I kan se her, så ligger der nogle blommer. Der ligger æggeblommer, og det er lidt sjovt. De har alle sammen en forskellig størrelse. At de ikke er købt i Netto, men de er fået af en, jeg kender, der har nogle høns derhjemme. Og de der høns ligger ikke altid helt samme størrelse æg, og det synes jeg egentlig bare er meget rart. Blommer. Så skal jeg bruge kanel. Kanel ser sådan her ud, når man ikke stygter det. Så ser det sådan der ud. Det har jeg brugt i mange af mine videoer, så det er der nok mange af jer, der har set. Men den ser sådan der ud, når den ikke er pulveriseret. Brug noget nellike. Ikke så godt. Se, det er det, der kan ske. Men det dufter jo dejligt. Men så det ser sådan der ud. Og nelliker kender I nok alle sammen fra de der små dimser, man sidder og som barn sad man og stak dem i appelsiner og mandariner og hang dem op. Fordi det dufter dejligt. Det dufter virkelig også godt. Og så skal der noget potaske i til sidst. Og det er sådan en lille hvid ting her. Så jeg tror bare, jeg vil gå i gang. Det man gør, det er, at man kommer æggeblommerne her i skålen. Og så kommer man potasken ned til. Og så blander man det sammen. Hvor man så tilsætter resten af de forskellige krydderier også. Så blander man det med dejen her. Enten i hånd eller på en maskine. Og der er cirka små 10 minutter. Så det vil jeg. Det som jeg har gjort, det er at tage honningkagen, og så har jeg brudt den i mindre stykker, sådan at det bliver lettere. Jeg må nok ærligt indrømme, at i det her tilfælde er jeg ret glad for, at jeg har sådan en rørmaskine her. Fordi at jeg lavede nok, der er en halv gang større end hvad der stod i opskriften. Så var der honningkage, hjerte, dej, og det skal så rulles ud på et bord, og jeg tror, at den er sådan ret fast, den her dej. Så jeg tror, at jeg tager det i små mindre portioner, fordi at det er lidt lettere at stå med. Ej, jeg bliver nødt til at lukke på den. Den dufter også dejligt. Den er også virkelig flot jo. Jeg synes, det er flot. Det kan godt være, at der er nogen, der bare tænker, at det er en lille brun klump. Men jeg synes altså, at den er pæn. The snow's coming down. I'm watching it fall. Lots of people around. Baby, please come home. The church bells in town. Der skal lidt mel og eventuelt noget olie også på pladen her. Så er der en plade klar, og jeg har også lige lavet nogle små engle her. Så kom de sørme ud af ovnen. Note to self, eller ja, er måske, at man ikke lige skal lægge dem alt for tæt vand, fordi at så kommer de til at vokse sammen. De vokser ret eksplosivt derinde i ovnen. Men jeg prøver at skille dem lidt ad, og så tror jeg, at de bliver helt fine. De dufter i hvert fald helt afsindigt godt. Bøv, kan det også være, at der er nogle af jer, der tænker. Mine hjerter er jo bare stenhårde. Dem kan man jo ikke spise. Og det er lige præcis sådan, som de skal være. De skal nemlig være stenhårde og ikke til at spise. Fordi man lægger dem i en æske, putter man et fugtigt viskestykke over, og så står de i køleskabet i 3-4 dage. Og når de har gjort det, så kan I gøre lige hvad I vil med dem. Sådan her. I kan skrive noget på dem med glasur. I kan dyppe dem i chokolade. I kan
lave et hul igennem. Se, det er en lille engel, og hænge dem op på juletræet. Bare lad være med at spise dem lige nu. Vent 3-4 dage. Jeg håber, at I synes, at de dufter lige så godt, som jeg synes, og at de også kommer til at smage lige så dejligt, som jeg er helt sikker på, at jeg synes, at de vil smage. Honninghjerte er sådan lidt min julefavorit. Men hej. Just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. You know that all I want for Christmas is you.